Mine damer og herrer, vi har længe ventet svar på, hvordan flygtninge egentlig kommer til at få det her i landet. Hvordan de kommer til at bo, og egentlig har de overhovedet mulighed at få fremtid her i Danmark. Nyd forestillingen. Synes du, at det er kommunens ansvar, eller er det de private borgers ansvar, eller civile borgers ansvar at finde huse til de her Finde boliger og huse boliger? til Ja, præcis. Så er jeg faktisk sige, det er statens ansvar. De er jo selv under det på en mærkelig måde. Ja. Landelig grund, kan man sige, men de er jo selv under om det. Altså staten, jeg synes faktisk, det er statens ansvar. Og hvis jeg skal uddybe, hvorfor det er statens ansvar, så er det, de er jo selv sendt deres militær, og de har jo sendt deres fly dernede. Så de beder faktisk selv om at få de folk her. Ja. Så det er dem, der skal stå til ansvar for boliger til flygtninge og mad og læge og sygehus og alle de ting her, det er faktisk staten, der skal stå for det. Og så kommer så kommunen bagefter, ikke? De ting, der er lige under staten. Nu har regeringen og Dansk Folkeparti, de har indskaffet en såkaldt minusvækst ind i kommunerne. Det vil sige, at kommunerne skal spare på visse områder som skole eller ældre. Tror du, det bliver svært for kommunerne at finde en løsning på situationen? Det er jo svært for kommunen, for der sidder mange folk deroppe. Det er jo så lærligt, at vi skal spare på de ældre. Det er jo dem, der har bygget det her samfund op. Vi burde takke dem for at vi sidder her i dag. Så det er faktisk ikke. Vi har jo så mange penge her i Danmark, så jeg forstår ikke, at vi skal gå og spare på de mest latterlige ting. Når vi kan bruge 1,1 milliard på F-16-fly på sådan ned til Mellemøsten, så behøver vi kraftigt ikke at spare på ældrebolig, vel? Så vi bruger de penge på noget fornuftigt i vores samfund. Vi kan bygge noget i vores samfund, vi kan hjælpe de ældre, vi kan få noget bedre pleje, vi kan få bedre personale til at yde noget bedre hjælp til de her ældre. I stedet for at gå ind og spare på de områder, så har vi faktisk råd til at lave andre ting. Så vi bruger en del penge på mange latterlige ting. Ja. Men desværre, sådan er staten nu til dags. Årsagen til, at der ikke kun dig, men andre danskere, der vælger at åbne deres hjem for flygtninge. De får ikke penge for det, men tror du, det er politiske eller religiøse årsager til, at de åbner deres hjem? Altså jeg står som hovedkoordinator inde på Hovedbanegården med 200 flygtninge. Det var jo folk fra alle lande, der hjem til. Folk, der kunne tale dansk, folk, der kunne tale engelsk. Det var både danskere, indvandrere, kinesere, hinder, pakistanere, og der var faktisk for alle nationaliteter der hjem til. Det der form til at hjælpe de her folk faktisk, det er fordi de er nogle gode mennesker. Det er nogen, der godt kan se, hvad der foregår i verden. Det er, altså, jeg har oplevet mange danskere ude på deres private hjem, altså ude på Amager i Vestegn, rundt omkring her i København, hvor folk har taget nogle flygtninge hjem hos dem, har kørt med deres private bil også, og det har været en kæmpe, man tager jo en chance, det har været en kæmpe risiko at køre med de flygtninge, fordi så bliver du bare dømt for menneskesmugling, men de folk, der har gjort det, fordi de er nogle gode mennesker. Det er noget, jeg tror på. Det er min holdning til de folk, hvordan de har hjulpet. Men det er fordi nogle gode folk. Der er ikke nogle politiske årsager, nogle religiøse overbevisninger. Der var jo både muslimer og kristne og jøder og buddhister. Altså alle racer og alle nationaliteter var på hovedbanen den dag, kan jeg huske. Så det er faktisk bare fordi, de er enige om en ting. Altså, nu sagde du, at de åbnede deres huse sådan for dem. Har det fungeret for de her flygtninge? Synes du det? Det har fungeret for dem. Ja, fungeret godt. Også for selve dem, der ejer huset. Hvordan har det været for dem, tror du? De har, altså dem, jeg kender, de har været meget large, og de har været meget åbne over for det. Det har faktisk ikke rigtig været noget. De har ikke taget det så slemt, fordi de har været der et par dage, og så er de blevet sendt videre til det sygecenter. Ja. De er jo ikke helt sådan, de er jo ikke for evigt, så de hjælper jo så meget, du kan. Ja. Men jeg kender faktisk en, hun er psykolog, hun havde en del flygtninge med hjem, som sov i en stue. Selvfølgelig nu snakker jeg om for de flygtninge, som har det rigtig, rigtig svært. Ja. Og også mange, der krævede millionting, og de skulle bare have kæft, og nu skal jeg skrive over en skærm. Men altså der var mange, der krævede, men det her det var ikke godt nok, og det her bolig, det er for dårligt, det vil gerne have bedre noget. Der er også mange, der kræver en del. Ja. Men vi sætter så fokus på, hvordan der er brug for hjælp. Så for dem, der har åbnet deres hus, for dem, hvor der åbnet deres hjem, hvor jeg med
I åbne arme, det er noget fint nok for dem. Det er noget selv, jeg har sagt. De har haft det rigtig godt med det. De føler, at de har været en god gerning. Det, der gør os helt unikke her i Danmark, det er, hvor gode vi egentlig er til at tage imod flygtningesituationen. Hvordan vi er til at hjælpe dem i fremtiden. Men denne gang er situationen helt anderledes. I hele EU er vi nødt til at tage imod flere tusinder flygtninge. Og det er en svær situation, vi skal håndtere. Men jeg tror, at Danmark kommer til at tage imod dem og kommer til at hjælpe dem i fremtiden. Ikke bare det, med boligsituationen. Hvordan de civile mennesker egentlig har hjulpet flygtninge. For vi i Danmark, vi er gode til det. Danmark, det er vores fædreland.